Yes. Jeg skal så bevise, andengradsligninger, og sætningen for andengradsligninger, den ser sådan her ud. Ax i anden plus bx plus c er lig 0. Og det første vi gør for at bevise det her, det er, at vi ganger det med 4a. Sådan at vi har 4a i anden, x i anden plus 4a x plus 4c. Vi kan ikke gange 0 med, uden at det giver 0, så vi har stadig det vi så gør nu, det er, at vi lægger b i anden minus 4ac plus 4ac til her, sådan at der ender med at stå sådan at der ender med at stå 4a i anden, x i anden plus 4ax plus 4ac og så b i anden her minus 4x. Og det kommer herover også i anden minus 4a. Så vil de her jo gå i hinanden, og så kan vi kalde det her over for d. Sådan at vi til sidst har 4a i anden, x i anden plus 4ax plus b i anden er lig d. Det her, det kan vi så forkorte ned til en kvadratsætning, sådan at vi til sidst har den her parentes, hvor der står 2ax plus b i anden. Så har vi det, vi skal bruge for at kunne bevise diskriminanten. Yes. Diskriminanten kan være 3 forskellige svar, så den kan være over 0, altså positivt tal, og den kan være 0, og så kan den være negativt tal, så den er under 0. Og hvis den er over 0, så skal vi bruge den her form, som hedder, for at bevise, at vi kan bruge det, så hedder den større end 0. Så skal vi til at bruge den kvadratsætning, vi fandt frem til før, som hedder 2ax plus b i anden. Det var den her, der var lig med d. Det vi starter med at gøre, det er, at vi tager kvadratpunktet det her, sådan at vi ligesom får hævet den her kant og får fjernet den parentes. Sådan at vi har 2ax plus b er lig plus minus foran det her. Svaret kan være både positivt og negativt. Når vi så fortsætter her, så fjerner vi b, sådan at vi siger 2x plus b minus b plus minus kvadratroden med d minus b. Og så kan vi jo blive ved på den her måde, for det her forsvinder jo. Og så kan vi fortsætte med at sige 2ax delt med 2a. Så skal vi selvfølgelig også gøre det herover. Og lige for rækkefølgens skyld, så sætter vi minus b foran her, som vi har d delt med 2a. Og så er den første svarmulighed bevist, at hvis disponenten er over 0, så er det den her form, vi skal bruge. Yes. Den anden mulighed det er, at d kan være lig med 0. Så gør vi det, at vi bruger samme parentes, som vi brugte sidst, som stadig hedder 2ax plus b er lig d, når hvis det er 0, så kan vi bare. Det vi skal gøre, det er, at vi tager gennemføringen for at hæve potensen af, så at vi har 2a b 0. Så gør vi det gerne b 2x plus b minus b minus b. Vi tager hinanden der. Deler vi igen med 2a, som vi gjorde før. Og så er andet bevis her i orden, at hvis b er lig med 0, er det den her form, vi skal bruge. Yes. Og yes. Den anden mulighed, det er, at d kan være lig med 0. Er det den her form, vi skal bruge. Yes. Den anden mulighed, det er, at d kan være lig med 0. Er det den her form, vi skal bruge.
Yes, og der er den tredje mulighed, det er, at hvis d er mindre end 0, og det er et negativt tal, så kan man sige, at der er jo ikke noget, der kan ganges med sig selv, som så kan blive under 0. Det er simpelthen umuligt. Så derfor siger man, at hvis d er mindre end 0, så er der ikke en løsning. Bum. Yeah. Jeg vil gerne løse opgave 279. Den ligning den lyder på x i fjerde minus x i anden minus 12, og det er så lige med 0. Og så står der i opgaven, at man skal sætte x i anden til at være z. Så det vil sige, at z det kommer til at være det samme som x i anden. Så det sætter jeg bare lige ind her med. Så det kommer til at være z anden minus z minus 12 lige med 0. For at løse den her ligning skal vi bruge diskriminantens ligning, fordi vi skal finde ud af, hvad diskriminanten er. Den lyder på d lige med b i anden minus 4 gange a gange c. Det vi så skal finde ud af er, vi skal lige finde ud af, hvad a, b og c er i den her ligning, vi har her. A er lige med 1, b er lige med minus 1, og c er lige med minus 12. Det vi så gør nu, det er, at vi putter de tal, vi har fundet her fra vores egen ligning, ind i den ligning, hvor vi så til sidst finder ud af, hvad diskriminanten er. Det vil så sige, at vi får d er lige med parentes minus 1 i anden, som er b, minus 4 gange a, som er 1, gange, så har vi så c, som er minus 12, og det sætter vi også i parentes. Det vi så gør nu, det er, at vi lige reducerer ned, så vi får det her i anden væk. Det gør man ved bare at sige d lige med, og så minus 1 i anden, det bliver så 2, minus 4 gange 1 gange parentes minus 12. Så regner man det her ud, og det bliver så, at d er lige med 49. Og det vil så sige, at d er større end 0, og det vil så sige, at der er 2 løsninger. Nu har vi så fundet ud af, at der er 2 løsninger til den her ligning, og de 2 løsninger kan man finde ved hjælp af en ligning, som lyder på x lige med minus b plus minus kvadratroden af b, divideret med 2 gange a. Det vi så gør nu, det er, at vi putter vores egen tal ind i den her ligning, som vi har her, så den kommer til at lyde på x lige med minus parentes minus 1, da b i forvejen var minus 1, plus minus kvadratroden af 49, som var vores diskriminant, som vi regnede ud herover, divideret med 2 gange 1. Det vi så gør nu, er, at vi reducerer den ned, så vi ligesom får en helt sådan rental. Det vil så sige x lige med minus parentes minus 1, det er det samme som 1, ja. Og så 1 plus minus og kvadrat med 49, det er 7. Og hernede 2 gange 1, det er bare 2. Så den kommer til at lyde på det her, som så bliver, at vi får en løsning, der hedder 4, og en, der hedder 3. Ja, jeg vil gerne løse opgave 280, og her har vi med retvinklet trekant at gøre, så den bliver lidt anderledes. Og så har vi hypotenusen, den er 10. Og grunden til, at jeg har skrevet plus 2, det er fordi, at den her længde, den er 2 meter større end den her. Så ja, og jeg vil gerne sætte, nu skal jeg så bruge de her værdier, og så sætte dem ind i Pythagoras sætning, som er a plus b minus c. Så det gør jeg lige.
Så det bliver så a i anden plus x plus 2 i anden er lige med 10. Og nu kan vi så se, at det her det står ligesom en kvadratsætning, så nu kan vi sætte det ind i kvadratsætningens første led. Og så bliver det så x i anden plus x i anden plus 4, fordi det kommer til at give 4 så. Og plus det dobbelte produkt, så det bliver også x i anden op i 18, bliver så 4 i anden. Eller 4x plus 4x. Og fordi så opløfter vi så 10 i anden, og så kommer det til at give 100. Nu sætter jeg så lige rækkefølge, så det bliver A, B, C. Så x i anden plus x i anden, det bliver så 2x i anden plus 4 det giver x så. Ja, x lige plus minus 2. Det skal lukkes yes, og vi tager bare lige minuskøre ind, vi skal alligevel trække det fra hinanden. Og så for at reducere det, så gør vi så. Yes, og så tager de her så hinanden, og så kan vi så fortsætte her. Så det er så lige. Og nu kommer vi så videre til selv. Nu ved vi, at det giver 0. Så kommer vi til andelsligning. Og det her, det var så vores andelsligning, som vi så kom frem til. Og så ud fra det, så kan vi definere A. Når A er lige med 2, B er lige med 4, og C er lige med 96. Og når vi så har defineret de her, så kan vi så regne diskriminanten ud. Skal jeg lige skrive den her. Som er den her ligning. D er lige med B minus 4 gange A gange C. Ja. Og så skal vi så, fordi man skal B an, så B er 4, så er 4 i anden. Minus 4, så får man 4 gange. Og A det er 2. Og C det er minus 6. Det er også. Gange. Parentes. Udenom minus. Udenom minustegn. Ja. Og når vi så har det, så kan vi så blive ved med at regne på den. Ved at det er lige med 4 i anden, det er 16 minus 2 gange 2. Og så så ud fra en eksklusion af teksten, så må den være x plus 2. 2 mere end den der. Så nu har vi alt funktionen til gode. og så er det 16. Den må så være x plus 2. Det er 8. Siger du også, at du synes, at vi er med på den ene side? Nej, altså, det skal slet ikke være et gange. Plus. Ja, sådan her. 16, og så 4 gange 2, det er 8, minus 8. Nu skal jeg regne på den her. Ja, nu skal jeg regne. Og så ser vi 16 minus 8 gange minus 96.
Men mindre I vælger at huske den første svarsætning. Det er fuldstændig ret i. Han bruger ikke svarsætningerne. Bare også med hver gang, så kommer igen. Så, Du skal- jo, det er det, jeg vil gøre. Du kan også godt sige med det samme. At den første svarsætning, det er noget med. Og så kan vi ligesom regne ud, at 16 minus det giver plus, og så lægger vi det oveni, og så bliver det så, som så at det tal, vi kommer frem til, og det kan vi så se er over 0, det større end 0, så derfor er det 2 løsninger. Formlen for, når diskriminanten er større end 0, og så nu skal vi bare putte tallene ind, og det siger vi så, og minus b, det giver så 4, minus 4, ja. Og så er det plus, minus kvadratroden af, og vores diskriminant, det var så 784. Og så skal vi så dividere det med 2. Og det medfører så x minus 4. Nej. Så kvadratroden er 784, det var så 28. Så skal vi 2 gange a, og det var også 2, så vi dividerer med 4. Godt, og så kan vi så regne hvert enkelt tal ud, så vi siger minus 4 plus 28 divideret med 4, det giver x. Så x er lige nu. Og så prøver vi den så omvendt hernede. Så, minus 4 minus 28 divideret med 4, og det er så minus 8. Så vi kan derfor sige, at x er lige med 6 eller minus 8.